Hej og velkommen til. Hos Hey Waiter gør vi det nemt for dine gæster at bestille nemt og bekvemt via vores QR-kode. Kom med ind, så viser jeg, hvordan det fungerer. Forestil dig, at du kan scanne den her QR-kode og hoppe direkte til menuen. Her kan du bestille mad og drikke hurtigt og nemt og helt uden at vente på en tjener. Det betyder også, at restauranten kan opleve mere salg, især når der kommer til drikkevarer. Og det bedste er det hele, personalet får mere tid til at give gæsterne en god oplevelse, da Hey Waiter tager sig af bestillingerne helt automatisk. Det giver både glæde af gæster og et mere effektivt workflow. Med Hey Waiter kan I tilbyde jeres gæster en brugervenlig oplevelse, der både skaber mere salg og oven i købet letter arbejdsbyrden for jeres personale. Hej, vi er Noho, en restaurant, bar og natklub i Kødbyen her i København. Her serverer vi lækker mad, cocktail og leverer også en natkluboplevelse i unikke rammer. På Noho har vi valgt at bruge Hey Waiter på vores udservering. Det gør det nemmere for vores gæster at tilgå vores menukort og selv lave bestillinger, hvorefter det kommer direkte ind i vores postsystemer, og billetterne udskrives i køkkenet eller i baren, hvor varen bliver produceret. På Noho har vi en udservering med plads til ca. 180 mennesker, og Hey Waiter afhjælper vores personale rigtig meget i de her spidsbelastninger, hvor der er rigtig meget tryk på. Det er ikke særlig mange timer, det drejer sig om, men i de få timer hver aften, hvor det er, jamen der aflaster Hey Waiter og gør vores arbejde langt nemmere, fordi at gæsterne selv har en mulighed for at tilgå menukortene og lave bestillingerne på egen hånd. Både gæster og personale har taget godt imod Hey Waiter. Jeg troede måske, det krævede lidt mere introduktion til gæsten, end det har gjort, men gæsterne ved jo, hvad en QR-kode er, og kan hurtigt guide sig frem til, hvad Hey Waiter handler om, at det er at læse menu og lave en bestilling. Og for vores personale har de været rigtig glade for nemt at kunne henvise til QR-koderne på bordet, for netop at tage deres spidsbelastning af i de travle timer. Endnu en årsag til, at vi valgte Hey Waiter, det er, at Hey Waiter integreres med vores nuværende postsystem, som gør det nemt at bruge for vores personale. De skal ikke til at afkode et andet system, men det passer til den arbejdsgang og det flow, der er.